synes, det er gået rigtig godt. Altså, man kan sige, at, at vi har en del folk, der har forladt os, men vi har også fået nogle rigtig dygtige folk ind. Hvor man kan sige, at jeg kan nævne dem fra en ende af, hvor man kan sige, at Anders Egeholm har gjort det helt fantastiske i midterforsvaret ved siden af Mads Justesen, og han er vel en af grundene til, at der ikke er gået så mange mål ind på os. Og, ja, Mads Jessen gik direkte ind i startopstillingen i den næst sidste træningskamp, og, og har spillet der fast siden, og er en af grundene til, at vi kan holde fast i bolden, og at vores spil bliver så flydende. Og så har vi fået Mads Wilson igen, som vi også lejede sidste år, men, men der var han jo heldig at være ude med en korsbåndsskade det meste af året. Så nu har han scoret 5 mål og har scoret næstflest mål i divisionen, så jeg synes, vi har fået rigtig, rigtig høj kvalitet ind rundt omkring. Og nu senest her i den her uge har vi fået Jesper Lauritsen ind fra Midtjylland, fordi vi ligesom manglede en gardering for vores kaptajn Ingemann, som har døjet lidt her i starten med nogle skader, hvor han har haft ondt i lysken. Og han har haft ondt her, han har måske spillet lidt for meget, kan man sige, så vi har været heldige at få Jesper Lauritsen ind. Så jeg synes, det ser rigtig fint ud, at Tobias Perk er gået ind og har fået nogle minutter, og er en spiller, som i den grad har højden kvaliteten i truppen her, så jeg synes, det ser fornuftigt ud. Altså, jeg er rigtig glad for det transfervindue her, vi har været igennem.